Hej, og velkommen til en lille video med her. Jeg ser, vi har på hylderne her. Og for ikke at skabe nogen tvivl, eller for at tilfredsstille dem, der gerne vil høre det, så er det her ikke medicin. Det bliver ikke solgt som medicin. Der er ikke nogen påstand om, at det kurerer eller helbreder eller noget som helst. Og jeg er ikke læge, og til siden, så har jeg heller ikke lyst til at blive sammenlignet med en læge. Det synes jeg faktisk er lidt nedværende. Så lad være med det. Så det jeg vil vise her, det er Colorid Nanosilver i en sprayform. Og Colorid Nanosilver, det er jo antibakterielt, og derfor virker det rigtig godt, hvis man skulle have fået noget øreinfektion eller noget øjeninfektion. Og det er også rigtig godt til paradentose. Det er i hvert fald det folk de melder tilbage. Noget af det mest fantastiske jeg har hørt folk melder tilbage, det er at folk har brugt det mod grå stær sammen med CBD-olie, hvilket har hjulpet dem til bedre syn. Men altså Colorid Nanosilver Spray, så er der renset godt igennem. Et rigtig godt lille husprodukt. Også godt, hvis man lige får lidt infektioner eller noget. Så en lille short. Hold jer munter derude. Ha' en god dag.